Det er nogle enormt svære ting, jeg kaster mig ud i. Men det skal jo helst se ud som om, at det er det nemmeste i hele verden. Så har jeg altså den stædighed, der skal til at bare blive ved i årevis, indtil den ligesom er der. BFR to Odense, request taxi.